Hvad venter vi? Det er pisse hårdt. Lang tid. Nogen falder. En god tur. Bare på grund af det. Froome. Og det ser vi mere af senere. Jeg er helt sikker på, ikke? Jeg er så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Hvad er der sket? Så er vi ved Valdemar Slot, ikke? Hyggeslottet. Hygge. Hej mor. Hej mor. Der. Han har glemt fjeren. Så er det hyggevejret. Det blæser. Og nu regner det også. Og den vender også forkert. Sådan her. Jamen det. Yes. Er du kraftigt også godt ringe sommerskib? Hygge i regnen, du. Hygge i regnen. Jeg er så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel. Så har jeg sgu lagt mig i spidsen. Og det blæser helt vildt. Det er fine. Det var mig. Har du kraftigt med den bakke? Og 0 benzin. Cykelloser ikke. Så står vi under et hyggetræ her. Og gæt hvorfor vi er våde. Der var nogle læger, der fortalte os, at det ville blive godt vejr, og det ville ikke regne jo. Hygge. Vi kan bare sove her. Så nærmer vi os dem, vi skal spørge. Hvor skal vi spørge hen? Den der? Eller den der hen? Ja, så lad os gå videre til... Eller skal vi... Er det for meget at gå hen? Gå der. Ej. Der kommer en nu. Kommer der en nu? Ved I, hvor at Brejninge Kirke er? Ja, ude på vejen, op til den store vej her på og dreje til højre, Ja. og så skal I op i krydset, og lige efter krydset, så kommer en stejl vej opad, og der ligger kirken opad. Har du noget vand? Ja, det har jeg. Må jeg bede om noget Det vand? må du i hvert fald. Tak skal du have. Du er rigtig sød. Ej, hvor nice. Hej! Hej gutter! Hej. Så er vi faktisk lige ved efterskolen. Vi er ved den hytte, hvor vi startede. Det er så Tyrø. Hey dog! Ja tak, for satan da. Ej, jeg fik det ikke, pis! Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. Cykel. Den er gået i stykker, og så ligger hun der. Hygge. She's dead. Har du taget ske med hjemmefra? Det tror jeg ikke, man kan. Ha' en ny task. Altså, hvis man så bort fra regnen og bakkerne og vinden og kulden, så har det været en rigtig god tur. Ja, og vi mødte en dame, som var rigtig gæstfri. Hun var faktisk 91. Ja, hun var rigtig gæstfri. Og... The scarlet pleasure on the road.